Jeg er på Lygten nummer 16, Københavns Erhvervsakademis kursuscenter. Sten Gormsen, du er daglig leder her. Hvad er det for et kursuscenter? Vi har et kursuscenter, der er et IT-kurser, plus vi laver lederuddannelser. Vi har den filosofi, at vi prøver at sætte mennesket i centrum, fordi IT og den slags, det er jo værktøjer. Og det, der er så vigtigt, det er, at det er folk, der står bag ved dem, som har en ordentlig holdning til dem og får lært det ordentligt. Vi prøver at lave en fleksibel uddannelse, og vi synes selv, vi er meget gode til både at have de meget folk med store spidskompetencer i 3D Studio Max og animering, og samtidig folk, der har behov for at lære nogle mere basale ting. Begge dele mener vi faktisk, vi er gode til. Det vil sige, at vi prøver at tage udgangspunkt i den enkelte og tilrettelægge forløbet efter vedkommendes behov. Vi er gået helt bort fra det der med, at man skal gå i takt, men vi har nogle meget gode materialer og nogle meget dygtige lærere, så vi kan træne folk i at gøre det, de lige præcis har behov for. Hvad er det typiske menneske, der kommer her? Hvem søger ind her? Det er sådan set alle. Det er folk, der lige er blevet ledige, som ikke kan noget computer, når de kommer. Måske aldrig rørt en mus. Og det er folk, som sidder i virksomheder, som sender deres medarbejdere ud og skal lære mere. Og det er inden for Office-pakken det hele. Eller Photoshop. Det foregår i ens eget tempo, så man behøver ikke at være nervøs for, at man skal følge et hold som sådan. Vi snakker med dem, vi starter mandag morgen typisk. Så hører vi, hvad kan de, og hvad har de egentlig tænkt sig på det her kursus. Og så lægger vi et program efter, hvad de nu skal lære, mens de er her. Og hvis de ingenting kan, jamen så starter jeg altså med fra 0, og så er det musetræningsprogram. Og så forsvinder angsten for IT stille og roligt, når man finder ud af, at man i virkeligheden godt kan. Alle kan lære det. Jeg er indretningsarkitekt og har været det i mange år og har ikke lært at tegne på AutoCAD, og det har jeg meget gerne vil lære. Og har i mange år gået som katten op på varme grød og ikke rigtig vidst, hvor jeg skulle ende og begynde, indtil jeg faldt over det her kursus på internettet, som jeg har meldt mig til. Som er et 6-ugers kursus, hvor jeg startede med 2D og vil fortsætte med 3D. Jeg er kommet her helt specifikt for at få noget specialisering i nogle af de andre områder, jeg ellers arbejder med i 3D. Hvad får dig til at vælge det her sted? Lige præcis, fordi man kan få individuel undervisning, så man kan komme fra hvilket niveau man er og få undervisning lige præcis i det, man ønsker. Alene eller sammen med nogle andre, hvis der er nogen, der er på samme niveau, ønsker de samme ting. Det er det gode ved at være her. Typisk så ser vi, at der er nogen, der har mistet deres arbejde, fordi de ikke har kunnet IT. Og ja, så er det jo oplagt, at man går i gang med at lære det, når man nu er blevet ledig. Man kan være her, man kunne behov for at være 3 dage, eller man har behov for at være flere måneder, alt efter hvordan det er. Og det indretter vi os også på. Der kommer nogen kun om mandagen, og der er nogen, der kommer tirsdag, torsdag. Det er sådan lidt forskelligt. Man behøver ikke komme en hel dag. Hvis nu at man kun kan om morgenen, fordi at virksomheden skal bruge en, så kan man godt lave en aftale om, at man kommer måske 3 timer, og så kommer man bare 3 timer i længere periode. Hvordan er lærerkræfterne her? De er rigtig gode, kompetente, nærværende og åbne over for ens egne ønsker og behov også. Efter kort tid så hjælper man hinanden og snakker sammen, og man skaber netværk, og der er jo masser af folk på skolen, og der er jo mange ting. Det er jo ikke bare 3D, og det synes jeg også er et inspirerende miljø, ikke fordi jeg snakker med dem på en anden gang. Men man får noget inspiration? Ja, det gør man. Og det er jo selvfølgelig også afhængigt af, hvor meget man selv har behov for. Men der er alle muligheder, vil jeg sige. Og folk er åbne. Så det er et godt miljø at være i? Ja. Jeg kan sagtens passe mit arbejde ved siden af, ja. Fordi i princippet har vi fri kl. 1, så jeg har resten af dagen. Det har været nogle meget spændende uger, vi har haft her. Og jeg kommer til at savne både kollegaer eller kursister, medkursister. Og vi har fået en rigtig god gruppe ud af det her, som vi kan hjælpe hinanden med. Ja, men lige før man kan danne sig et netværk også. Ja, helt afgjort. Og jeg tror også, det er meget rart, at vi, når vi skal ud og bruge det alene, har mulighed for lige at ringe til hinanden og få lidt hjælp og støtte. Og ellers så har vi så vores lærebøger, vi kan gå ind og prøve at finde det, vi mangler.